Hej, jeg hedder Andreas, Og jeg hedder Marianne. og vi er EO Gymnasiums matematikvejledere, og vi vil lige vise jer, hvordan man kommer hen til matematikvejledningen. Og når vi kommer derover, så vil vi fortælle lidt om, hvad det er, vi laver i matematikvejledningen. Kom med. Så skal vi ind ad den her dør. Og så er vi inde i matematikvejledningen. I matematikvejledningen, der giver vi brush-up-kurser til elever, som af en eller anden grund er kommet bagefter i matematikundervisningen, eller som har huller i deres matematikundervisning. Det er også os, der kigger på talblindescreeningen, og vi inviterer elever, som vi tænker kunne have brug for hjælp, ned til en samtale. Man er selvfølgelig også altid velkommen til selv at lægge vejen forbi matematikvejledningen og få en snak. Når vi hjælper med elever, der er talblinde, så er det individuelt, at man får undervisning, og vi planlægger sådan, at det passer ind i dit skoleskema. Derudover så vil vi også lige understrege en enkelt ting, og det er, at vi har matematikvejledning her på skolen, som vi lige har præsenteret for jer, men så er der også et andet rigtig godt tilbud, hvor man kan få hjælp til matematik, nemlig skolens studiecafé, som ligger nede på Times Square. Her kan man få hjælp til alle de daglige lektier i matematik, og sådan set også i andre fag, og man kan også få hjælp til afleveringer, og der er altid hjælpere parat, der ved noget om matematik, enten matematiklærere eller elever fra 3.G, som er dygtige til matematik. Og det var vist alt, hvad vi ville fortælle om matematikvejledningen. Ja. Så vi siger bare hej, og måske ses vi. Start med at være her. Ja. Vil du være med? Ja. Har vi noget, jeg kan stå? Nej, men ellers så skal du bare... Jamen, jeg kan jo også sagtens gøre sådan her. Okay, ja. Okay.